Hej, og velkommen til en lille video her om begrebet dramaturgi. Den fungerer som en slags introduktionsvideo til de andre videoer om specifikke dramaturgiske begreber, blandt andet præmis, plot, karakter og spændingsbuer. Ordet dramaturgi det kommer fra græsk. Det er sammensat af ordet drama, som betyder at handle eller handling, og urgi at arbejde med. Og i dramaturgien finder vi forklaringer og principper og Metoder til at forstå, hvorfor en historie fungerer, og til at konstruere historier. Det handler blandt andet om at finde frem til en historisk budskab. Det handler om, hvordan man bygger historien op. Og de her principper øh, de er vokset ud af teaterets verden, men de er universelle, så de går på tværs af alle mulige forskellige budskabsformer. Så øh, venten det er film, tv, radio eller live-events, så vil, det være, så vil nogle af de her begreber være relevante. Og man, og man vil prøve at kunne både analysere det, man laver, øh, og, og også arbejde med at øh, konstruere det, altså få det til at fungere, ved at være opmærksom på de her dramaturgiske principper øh, og metoder. Det var sådan set introduktionsdelen, og øh, nu kan I godt slukke øh, og øh, kigge på de andre videoer. I kan også blive hængende fordi nu vil jeg lige give et lille indblik i, hvad det er for nogle kilder, vi har til at forstå dramaturgien. og også hvor jeg har hentet min egen interesse for det her felt. Først og fremmest er der denne her bog, Poetikken af Aristoteles. Det er en bog, der er skrevet 500 år før vores tidsregning. Den er skrevet på baggrund af Aristoteles' noter, når han gik i teateret og så græske tragedier og komedier. Og, øh, og i den har han sådan set formuleret rigtig meget af det, vi beskæftiger os med i dag. Han har beskrevet behovet for et budskab, for en retning i historien. Han har beskrevet, at en historie skal have en begyndelse, midt og en slutning. Og øh, ikke mindst så har han sat ord på, hvad vendepunkter er for en størrelse. Han kalder, kalder det pp10, men han har altså ligesom beskrevet det her med, at en historie skal have en eller anden form for, for vendepunkt undervejs. Så selvom det er en. En gammel bog, så er der faktisk rigtig meget af det, der står i den, som relativt nemt kan overføres til det, vi gør i dag. Eller i hvert fald kan vi se, hvordan vi trækker på nogle de samme principper, som man gjorde dengang. Så har jeg selv haft stor glæde af at, at læse teaterstykker, dramaer. Selvfølgelig de græske tragedier, som er både spændende og meget fængslende. Altså Oedipus, som... Som, som er så øh, fortættet og præcis og højdramatisk, øh, og som i høj grad øh, også fungerer øh, når man læser den øh, i dag. Øh, her er en anden en af forfatterne Euripides. Den handler om Iphigenia, som øh, bliver offret af sin far eller skal ofres af sin far øh, og er et sådan meget øh, intet psykologisk drama. Ja, så selvfølgelig. Eller Shakespeare, hamlet og verdens største tragedie, Macbeth. Øhm, det kan være svært at læse Shakespeare. Øh, der er mange kromolyer og, og, og sådan forgreninger i, i sætningerne og scenerne. Øh, men det hænger jo sammen med, at på Shakespeares tid var der bare en bar scene. Der var ikke noget scenografi. Så hver gang man ligesom skulle gøre det anskueligt for publikum hvad der foregik, hvor vi var henne, om det var nat eller dag, om det var ude på en slagmark eller i et hjem, så skulle det ligge i ordene og i teksten. Øhm, så derfor kan det godt være lidt tungt at læse. Øh, så kan man vælge at læse om de her stykker, øh, fordi selve, selve, skal vi sige, plottet, fortællingerne, øh, den måde, de bygget op på, er, er inspirerende. Så dem kan jeg anbefale. En øh, bog her, der har fået også sådan næsten klassiker status, Robert McKee Story, øh, Robert McKee øh, er optaget af ja, de samme ting, som andre er optaget af, men han har lavet sit eget ord for det her med budskabet og præmissen. Han kalder det en controlling idea. Det er at have en eller anden idé, som kontrollerer hele historien og fører retningen på den. Han er også meget optaget af vendepunkter, og øh, når han taler om vendepunkter, så har han en, en særlig nuance i det, fordi han har et begreb, han kalder beat. Det er en replik og en modreplik, eller det kan være et spørgsmål og et svar. Hver gang der er sådan et spørgsmål og et svar, så er der en lille, et lille dramaturgisk forløb. Øhm, Robert McKee introducerer også begrebet øhm, key image, som øhm, vi på dansk kalder et, et bærende billede, som, som det billede, der sådan i koncentreret overført form udtrykker den bærende idé. Og så er der en anden en, Christopher Vogler, som øhm, introducerer en dramaturgisk, fortælle bue, fortælle forløb, hvor, som er tegnet som en cirkel, hvor, hvor helten starter med at rejse ud, forlader den ordinære verden, rejser ud i en ekstraordinær verden, og der kommer igennem en hel masse prøvelser. Den allerstørste prøvelse ligger lige i midten, og så på et tidspunkt vender helten tilbage til den ordinære verden, og er her belønnet med øh, erfaringer, erkendelser, indsigter, eller guld og kærlighed. Øhm, og, øh, Fogler har skrevet sin bog på baggrund af nogle øh, sådan meget omhyggelige studier, ikke han, som han selv har lavet, men som en fyr der hedder Joseph Campbell har lavet, men nogle studier af myter på tværs af hele verdens kultur. Og så er der et stort dansk værk her om øh, TV-dramaturgi, Peter Harms Larsen, og øh, det er også det er vel nok det er det mest udfoldende der er skrevet på dansk, det mest grundige og analytiske. Men også fyldt med rigtig mange gode konkrete anvisninger. Bogen er tilbage fra 2003, og derfor er eksemplerne sådan ikke så aktuelle, men principperne holder også i dag. Ja. Men dramaturgi er jo ikke bare principper og metoder og teorier. Det er først og fremmest fascination af fortællingen. Og jeg har altid været fascineret af det der med, hvad der fik en historie til at fungere. Og den fascination tror jeg i høj grad er grundlagt af, at jeg som barn... Jeg læste ikke mange bøger, men jeg læste rigtig, rigtig mange tegneserier. Jeg læste Seriemagasinet, jeg læste Gru og Vampyr, jeg læste Fantomet. Jeg læste Lucky Luke og Asterix. Og så læste jeg en helvedes masse Anders Sandblad. Og øh, jeg var vild med Anders Sandblad, og jeg er både vild med, med <laughs> de små, korte historier, som er afsluttet på en enkelt side eller to men øh, også dem der i de gamle Anders And kigger under overskriften en udvalgt historie, som er sådan mere episke fortællinger hvor hvor Anders Sand og Rup rejser et sted hen og gennemgår en hel masse spændende oplevelser. Men i min verden så størst af alt er Erchi. Øh, øh, og øh, den måde han har øh, han han formidler Tintins øh, oplevelser på. Øh, det er sådan med de her øh, Tintin-historier, at øh, de blev oprindeligt bragt i et øh, lille belgisk øh, ugemagasin, øh, og så var der en enkelt side i hver magasin. Og, og derfor er det sådan, at de her øh, tegneserier eller bøger, de er bygget op sådan, så hver enkelt side indeholder en lille velfungerende øh, berettermodel. Så oppe i starten af siden har man et anslag. Så har man en kort introduktion til konflikten. Så sker der noget. Det udvikler sig. Der sker noget dramatisk i midten. Det udvikler sig videre. Og så lægger det op til et klimaks. Men det klimaks er ikke en afslutning. Det er sætter op til næste side. Noget af det, jeg i øvrigt holder rigtig meget af med, Tintin, det er den måde, som Hergé sætter historien i gang på. Øhm, der er. Ja, altså her er Enjørningens hemmelighed. Tintin går på øh, loppemarkedet, og øh, der øh, forelsker han sig i et lille modelskib, og det modelskib øh, køber han, og i samme øjeblik han har købt det, så kommer der to andre mennesker og vil købe det af ham. Og de insisterer, og der opstår en lille smule sådan konflikt omkring det, men han vil beholde sit skib, han tager det med hjem, stiller det op på en kommode, tager i lejr, vælter skibet på, øh, på gulvet. Masten knækker, øh, og så sker der det, at øh, da Tintin øh, lidt senere vender tilbage til sin lejlighed, så er skibet stjålet. Men om bag ved kommoden, der finder han et lille kort, som er trillet ud af masten. Og så er historien i gang. Og det bliver så til eventyret om første indgjørningens hemmelighed, og sidenhen rækker den røde skat. Og her i krappen med de gyldne klør, er der en vidunderlig lille... Scene i starten, hvor Terry leger med noget øh, affald, eller stikker snuden ned i en, en øh, affaldsband, og der får han øh, snuden i en, øh, sådan en gammel konservesdåse og kan ikke få den af. Tintin hjælper ham, smider den ud, skælder Terry ud, og så går han videre og tænker ikke mere over det. Men øh, Dupong og Dupong øh, har fundet en øh, druknet sømand i øh, havnen. Og øh, Tintin øh, er sammen med de to herrer i gang med at kigge på, hvad den her øh, sømand har haft i lommen. Og så finder han noget. Og det han finder, er selvfølgelig en lille fli af en øh, markat på en konservesdåse, som er den samme som den fra tidligere. Som gør, at han drøner tilbage, prøver at finde den. Det er for sent. Men der er allerede sat et mysterie i gang. Og det udvikler sig til en skøn historie. Ja. Yeah. Det var lidt om begrebet dramaturgi og, øh, og nogle af de kilder, man kan dykke ned i øh, for enten at blive klogere på det her, eller simpelthen for at dyrke glæden ved den gode historie. Tak fordi I så med. Og øh, ja, håber, I har fået lyst til også at se på de lidt mere tørre, konkrete videoer om dramaturgiske principper og metoder. Hej.